I dette afsnit, der er jeg taget til Præstø, nærmere betegnet Vægtervej nummer 15. Der ligger Elephant Studio. Det er et sted, hvor man kan få optaget musik og lydfiler, hvis man har brug for at få lavet sådan noget. Jeg skal ind og snakke med Ole og se, hvad han har bag facaden. Ole, Elephant Studio, hvad er det for et studie? Et studie, der er blevet bygget op igennem flere år. Stille og roligt med 10 kvadratmeter, 20 kvadratmeter og nu 60 kvadratmeter. Hvor at, de 40 kvadratmeter af dem er indspillingsrum, og de 20 af dem er lidt lounge, kan man sige, og så selve mixerummet. Der er også lidt vokal muligheder for det. Men ellers er det en passion, jeg har haft igennem mange, mange år, og er nu blevet være sådan, at jeg godt kunne tænke mig at lave og skabe musik selv, i stedet for at spille covernummer. Og så har man jo mulighed for at så indspille her, eller holde en polterappen, hvor man så indspiller en sang eller to, eller tre. Du ligger på Vægtervej i Præstø nummer 15. Hvordan får man fat i dig, hvis man er interesseret i at lave en indspilning? Jamen det gør man ved at tjekke på Facebook, hvor der står Elephant Studio, og så står der også et telefonnummer. Så kan man kontakte mig der. Det er ingen problem. Hvad koster det egentlig at få lavet sådan en CD eller nummer? Ja, men det afhænger lidt meget af, hvor mange instrumenter der er. Hvor meget man har øvet sig selvfølgelig, og hvor meget man skal tage om, og hvor mange instrumenter man har. Så, men det ligger i den lave, fordi det er sjovt for mig at lave det her. Og fordi det jo blev bygget lidt op til, at jeg skulle skabe noget musik, og så er det taget lidt om sig. Det er en hobby, der udvikler sig til at blive lidt for meget, synes min hustru måske. Men jeg synes det jo ikke. Nej, hun støtter mig 100%. Men derfor så skal det være sådan, så man har mulighed for at komme ind og få lavet en demo her. Så det er ikke kæmpe pladeselskabsverden, du kommer ind i, men du kommer ind til en, der har lyst til at give dig en oplevelse, og så gå ud. En CD gør nok ikke, men jeg sender lydfilen til personen og siger, her har du et stykke musik af det, du har lavet. Og det kan enten være et covernummer, hvis man har øvet sig på det, eller det kan være noget, man selv har skabt, som jeg selv har. Hvad er det, der er så fedt ved at nørde med musik? Har I tid? Det der med, at man sidder i bilen på vej hjem fra arbejde af, og nøller noget, og man siger, ej, den skal jeg lige ind til siden, og lige trykke på da-da-da-da-da-da-da, og så tager man hjem, så hører man det igen, da-da-da-da, og så sidder man på, for mit vedkommende, på klaveret, og så spiller man det, og så måske samme aften, så har man skabt grunden til et nyt nummer, snakker med nogle af de musikkollegaer, man har, det med, at man er orkester med, så siger, jeg har altså et nummer her, prøv lige at byde ind med noget, jeg kan gøre det her, og inden du får set dig om, så har du skabt et helt nyt musiknummer, og det synes jeg er helt vildt fantastisk, og man skal huske, musik har jo ikke nogen alder. Der er jo ikke noget med, at man kan snakke sammen, når man er 5 år, og når man er 80 år. Nej, det har ingen alder. Jeg spiller med en, som er snart 70, og jeg er selv 47, og vi snakker 100% samme sprog, når vi snakker musik. Tak fordi jeg måtte kigge forbi. Det var så lidt. Kunne du lide videoen, så husk at give den et like, og du er også meget velkommen til at abonnere på kanalen. Det er ganske gratis, og så bliver jeg
meget, meget glad. Har du noget, som du gerne vil vise mig bag din facade, ja, så er du velkommen til at kontakte mig enten her på YouTube eller på Facebook på forhånd. Tak.